Meine Damen und Herren, Ladies and Gentlemen, Bayern i Bayern der, og så videre og så videre. Rigtig hjertelig velkommen til restaurant og vinbar Maven. Det er et godt sted at fylde dunken med indvortes af forskellige arter. Vi hedder Grønvad Søndergaard Quintet. Og det gør vi, fordi jeg hedder Morten Grønvad, og det er Jens Søndergaard, der står her. Og tilsammen er vi fem personer. Det kommer af det latinske quintus, som betyder fem. På trommer, mine damer og herrer, Niklas Campagnol. Sur le contrabass, Niels Wilhelm Knudsen. Auf dem Piano, Thomas Bornø. Jeg har allerede nævnt Jens Søndergaard, men jeg siger det igen. Jens Søndergaard. Jens Søndergaard, mine damer og herrer. Jeg hedder Morten Grønvad, og jeg spiller vibrafonen. Mine kubanske venner kalder mig Mortal Kombat, fordi de kan ikke finde ud af udtalen derinde. Vi spiller et repertoire, der primært består af numre snuppet fra en pianist, som desværre er død. Men da han levede, så skrev han en masse vidunderlig musik, som I kommer til at opleve i aften. Og pianistens navn var Claire Fischer. Det er en mand, vil jeg lige sige. Claire, C-L-A-R-E, hvis I skal undersøge det nærmere. Claire Fischer er tysk afstamning, men boede på vestkysten i USA. Nummeret hedder Carnaval. Okay, jeg starter.